Annuitetslån, amortisationstabel, ydelse og forskellige andre begreber. Lad os se på en case, hvor en ung kvinde skal bruge 35.000 til en bil, som skal lånes. Renten er 8 og der bliver indbetalt 7.571 kroner og 4 øre per år. Det er jo et lidt spøjst, skævt beløb. Men det viser sig, som I kan se hernede, at hvis man præcis betaler det per år, så går det altså op nøjagtigt på øre at betale 35.000 for de her 6 år, fordi vi ender med et rundt 0 i raskel. Sådan en tabel, som den her, kalder man en amortisationstabel. Sådan en tabel får man af banken, når man tager et lån. Det kan være til, også til et hus, eller til en bil, eller hvad som helst. Her vil jeg lige vise, hvordan man laver sådan en tabel. Man skal selvfølgelig bruge nogle størrelser. Og det vigtige her, det er ydelse, rente og afdrag. Ydelsen, det er det, man betaler hver termin. Renten giver lidt sig selv, det begreb har vi mødt før. Det er ligesom prisen for at låne. Afdraget, det er det, man afbetaler på sin gæld. Så når man altså betaler en ydelse på 7.571, så går de 2.800 af dem til rente, og de 4.771 kroner og 4 øre går til afdrag på lånet. Så selvom man betaler 7.571, så bliver lånet altså kun 4.771,04 lavere. Så hvis nu i for eksempel jeg vil ændre de her tal til 40.000 og stille sådan en amortisationstabel op, hvad skulle jeg så gøre? Vi starter selvfølgelig med at skylde 40.000 i stedet for. Men hvad bliver min ydelse nu? Hvad bliver det her skæve tal nu, sådan at når jeg er færdig, kommer der til at stå et rundt 0? Det er fuldstændig umuligt at gætte sig frem til, men gudskelov har vi jo formen her. Så vi indsætter bare vores størrelser i den, og får vores tal. G, det er lånebeløbet. 40.000. Og så skal vi gange med en brøk. Renten, lad os bare sige, det er uændret. 8 0,08. Divideret med 1 minus fremskrivningsfaktoren i minus nte 1 minus fremskrivningsfaktoren må være 1,08. Og lad os sige, det stadigvæk er 6 år, så er n6 og minus n, det er minus 6. I det her tilfælde giver det 8652,62,62. Det er selvfølgelig en højere ydelse end i eksemplet, men jeg skal jo også afdrage 5.000 kroner mere. Så skriver jeg altså 8.652,62 her. Det bliver min ydelse. Nu skal jeg beregne med rente, og det gør jeg bare ved at sige 8% af 40.000, som jo står et helt år og trækker rente. Og så beregner jeg mit afdrag, som bliver forskellen på ydelsen og renten. Og når jeg har mit afdrag, så kender jeg min sidste restgæld, fordi det er jo bare den, jeg skal trække fra min startrestgæld. Det her er oplagt at lave i et regnark. Så her er jeg påstartet og Jeg har bare skrevet termin, primo restgæld, ydelse, rente, afdrag og ultimo restgæld. Og så begynder jeg at fylde det ud. Her i mit tilfælde lånte jeg jo 40.000 kroner. Ydelsen fik jeg beregnet via formlen. Den kunne jeg også have indtastet her, men nu vil jeg bare indtaste det beregnede tal. Og renten, det var jo 8%. Det er altså primorasskælden gange 0,08. Fordi den trækker 8% rente et helt år. Afdraget, det kan jeg beregne nu. Fordi jeg har betalt 8652,62. Og ud af dem var der ligesom en pris, der bare ryger ud til banken på 3200, og resten, af mit afdrag. Så det er altså 5.452,62. Nu ved jeg så, hvad jeg skylder i slutningen af året, fordi jeg ved, hvad jeg skyldte i starten af året, og dernæst trækker jeg bare mit afdrag fra, og så har jeg min ultimo raske. Næste år, primo skylder jeg præcis det tal. Så her skal jeg bare stå lige med det der tal. Og så fortsætter vi ellers på samme måde. Igen, ydelsen er jo fast, så det skal bare være det samme tal hele vejen ned. Renten skal beregnes af det her tal, så Monika i virkeligheden nu bare kan tage det her og kopiere ned. Og når den er kopieret ned, så kan jeg kopiere hele rækken ned hertil. Nu skal jeg lige have afrundet min tabel lidt, så vi får den med. To decimaler for eksempel. Og her kan vi se, at når jeg er færdig med de seks terminer, så ender jeg med et 0. Okay, jeg ender med at have betalt 3 øre for meget, må det være siden, der står minus men det er jo øreafrunding. Og det er fordi, at jeg bare indtastede tallet her, havde jeg fået formelen til det, så havde jeg stadig fået det angivet med to decimaler, men den havde i virkeligheden regnet med et flere antal decimaler, og så er det blevet præcis 0. Men det her det er helt fint. Man kan jo sagtens se, at det er 0. Nu kan vi altså gå ind i en tilfældig termin, og 4, og se, at når den er overstået, så skylder jeg kun 15.429 kroner 88 øre. Jeg kan også se, at min rente derovre er 1783 kroner og 89 øre. Så det er jo meget rart at kan følge med i, hvordan ens gæld bliver mindre og mindre, hvis altså først man har den. Det hedder en amortisationstabel.